Jeg hedder Søren Lilleholt, og jeg er teamets sportsdirektør. Jeg er med på andet år, og jeg skal forsøge at lære drengene alt det, som jeg ved i forvejen. Og så selvfølgelig bistå dem i at vinde alle deres mesterskaber. Og internationale sejre for den sags skyld. Jeg hedder Jakob Ekholm, jeg er anden års her på teamet. Jeg havde en god sæson sidste år, og i år er målet DM og VM. Jeg hedder Julius Johansen, og det er første år på holdet. Og jeg er forsvarende olympisk mester i Equistar. Og i år satser jeg alt på VM. Jeg vil også alle gange gøre det godt i forholdsplanen, som Ressource. Jeg håber, det udtager sig. Jeg hedder August Bodilsen. Jeg er anden års junior, men det er mit første år med teamet. Og jeg håber på at få en masse erfaring i den kommende sæson og blive en bedre cykelrytter. Og så håber jeg også på at få min første sejr. Og jeg er første års junior, og målet er Paris-Roubaix og VM. Jeg hedder Anders Milke, jeg er 18 år, jeg har kørt på teamet i det er mit andet år på teamet, og jeg håber på en super god sæson med mine gode venner. Mit navn er Anton Charme. Jeg kører mit andet år for holdet. Sidste år blev jeg dansk mester enkeltstart, og jeg vandt Nation Cup'en i Frankrig, Trofæ Mobihan. Jeg hedder Frederik Rundberg, og jeg vandt bronzemedalje til Elite VM i holdforfølgelsesløb i London i år. Og så er mit største mål at komme med til OL i også i holdforfølgelsesløb. Og så vil jeg rigtig gerne have så mange sejre som muligt på landevejen. Jeg er sprinter for holdet, og det er mit første år. Jeg hedder Rasmus Lund. Udover at være Danmarksmester i landevejscykling, så blev jeg nummer 3 til VM i Richmond for juniorer her i linjeløbet. I år der vil jeg gerne gøre det godt på banelandsholdet for senior, og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme med til OL i 4 km holdløb. meters! Godverdomme! Ægte danske strathund! Jeg hedder Mikkel Bjerg, og det er mit andet år på teamet. Sidste år var jeg skadet, og jeg regner med at køre rigtig stærkt i år. Så I kan gå ind og følge os på Instagram på Team Børkop Caravaras. Bare giv den en follow. Hvad kæmper vi for? Sejr! Hvem vil vi have? Disse! Hvem er vi? Holdet!